De bliver op sammen, de der backs, de der smidt. Sæt på kanten, sæt på kanten. Igen. Har flash OB. Sæt på kanten. Flash OB. Jeg kan ikke komme til Ja, du skal ikke peek ud. Det gør jeg heller ikke. Okay, men det gør du let, fordi man kan se din krop. Ja, men det kan jeg ikke holder komme korten. stå lige nu. Så må du sætte det længere tilbage. Du kan se min fat ass. Så de har monster hvor roligt. Ja, der, perfekt. Okay, hvor fuck skal jeg... Okay. Du er ikke fat. Kommer herover til dig så. 2 birthday party. Kom af. En er kom af. 3. Jeg kommer af. Oh shit, Hvor går det hen af? En hopper lidt mod connector, men de var i midt. Oh fuck! Kom af nu. Toiletterne. Et toiletter eller hvad? Ja. Jeg har langt, hvis I har toiletterne. Jeg holder lige B stadigvæk, hvis nu jeg hopper. Det bliver af, hvor. Jeg hører det. Hvem er i banken? Det er der ikke nogen, der er. Jeg så Oh my CT. god, der to der. De autosniper, så pas på. Der er M249. Lang. Ej, steady. En med skal midt, som venstre. Nice, steady. Har vi bomben? Vi har bomben. Okay. Super. Okay. CT. Jeg tror han er banken eller noget, jeg ved ikke lige helt. Har du banken, så har jeg CT. Kommer bare herfra. Ja, han er CT. Han truck. Nice.